Så er vi kommet til Universe, som i gamle dage hed Danfoss Universe. Men nu er det kommet nye ejere, og derfor hedder det bare Universe. God fornøjelse i parken. Yeah.
kom. Det gider jeg ikke. Hey Philip, skal du ikke have spist de lige sidste spil? Han er i gang.